Hallo, er du målmand? Så følg med i den her video. Hvis du er målmand, så synes jeg, du skal følge med i den her video. Jeg har lige taget lidt forskellige med til dig, som du kunne stå på inde i rusen derinde. Vi har Swift Tekken fra Hummel. Super lækker håndboldsko, som der rent faktisk er udviklet som en indendørs Sala-sko. Futsal. Men den har lige præcis de kvaliteter i skoen, som vi gerne vil have til keeperne. Den er nemlig super flad i ydersålen. Den har en minimal sål, det vil sige, at du får altså rigtig god kontakt med gulvet i forhold til din udfald og dine bevægelser. Det handler om, at keeperne skal være super tæt på gulvet, og det får du i hvert fald i den her. Det samme gør sig lidt gældende inden for den her model fra Puma. Det er Puma King. Puma King kender vi jo mest fra deres fodboldstøvler, men det her det er altså en Puma King overdel, der er sat på en indendørs ydersål. Det er en super lækker, smal model i noget læderværk. Den sidder rigtig godt og tæt på foden og har præcis de kvaliteter igen, ligesom Hummelskoen, som vi gerne vil have. Så har vi klassikeren over dem alle, det er Håndbold Specialen, og det er i sin reneste form den her model med torsionsplade her i midten, men ellers så er det også uden mellemsål, simpelthen du står direkte på halvgulvet fra ydersålen af. En lækker model i ruskin, den har en fin bredde, det vil sige det er en mellembredde den her, hvor de to andre modeller her er smalle, så har den her en mellembredde. Der er ikke så meget om den, I kender den alle sammen. Rigtig fin model. Så har vi en helt ny special udgave, og det er egentlig den gamle models overdel, man har taget, og så har man proppet den på en helt ny ydersål og mellemsål. Det er boost-materiale, og det er gennemgående, så du får en blød støvsugerering i den her sko, og så har du en rigtig fin ydersål i non-marking gummi. Den her sko er henvendt de spillere, som der måske ikke helt kan holde til at stå i så flade sko og i så hårde sko som de andre målmandssko. Samme pasform som den almindelige medium, og ellers er det bare med at snøre den godt til, hvis du har lidt smallere fødder. Det der så er ved det her, det er, at hvis du nu er keeper og ikke kan stå i den her sko, så har vi et par markspillersko, som du faktisk også sagtens kan stå i mål med, og dem finder jeg lige nu. Jeg har fundet et lille uddrag frem til jer, og det er egentlig bare for at vise jer, at der er rigtig mange markspillersko, du sagtens kan på inde i rusen. Det, som man skal som udgangspunkt tage højde for, det er, at man skal finde noget, man synes, man har det godt i. Så skal man finde noget, som der har en forholdsvis let vægt og er tæt på jorden. Det er de modeller, jeg har fundet frem her, så nogenlunde. Og når jeg tager dem her frem, så er det simpelthen fordi, jeg har set, der er utallige målmænd, der står i de her målmænd og målkvinder. Nu må vi hellere få med i de her tider. Vi har Mirasen fra Mizuno. Super lækker dynamisk model. Minder faktisk rigtig meget om en almindelig målmandssko, men den har lige en lille smule mere støvsugerering i sig, end hvad de kan give målmandsskoene. Den er strømlignet, lækker, og så er den forholdsvis dynamisk, så du har fri bevægelighed i den. Det samme gør sig gældende for Kemba Winglight, og den læner sig faktisk i mine øjne en lille smule op af Mirasen. Ikke at den er kopieret, men den er i samme kategori, så den er også super lækker og dynamisk og har en rigtig tynd og lækker opper her. God luft i modellen. Skulle man op og have en lille smule mere støvsugerering, end hvad de her to modeller kan give jer, så vil jeg anbefale jer at prøve at kigge på den her Luminous-model. Det er den helt nye Luminous 2, der er kommet til i år. Hvis nu ender sig i mellemsålen, rigtig fin støvsugerering, og så er den strømlignet også. Den har et soksystem, så den er super lækker at træde i også. Skal vi gå videre til Adidas, så er der Fastcourten, som der igen er en af de her lidt strømlignede modeller. Forholdsvis let, fin støvsugerering, og så er der bare ikke så meget med den. Det er lidt less small. Der er de materialer, eller de komponenter, der skal være, og mere er der ikke. Jeg har set folk stå i Crazy Flighten også. Som udgangspunkt vil jeg synes, at den bliver for blød og for shaky, også fordi at vi har en blottet boost her i midtfoden og i hele området. Men du kan altså sagtens stå i den, og den har et fint rul her på hælen, så du kan få din tape på osv. Men det er en let håndboldsko, så den vil du sagtens kunne stå i mål med også. Sidst men ikke mindst, så har jeg taget en Asics Beyond med, og det har jeg gjort, fordi at det er en sko, jeg også har set flere specielt kvinderne står i. Har set en enkelt eller to herrespillere, der også står i den. Rigtig fin og lækker strømlignet model fra Asics også, så det kunne være noget. Det, der er vigtigt, når du skal vælge din målmandssko, det er egentlig bare, at du tænker dig om i forhold til, hvad er det, du efterlyser. Vil du gerne have en sko, hvor du har maksimal greb i banen, så skal du nok gå efter den klassiske målmandssko. Men kunne du godt tænke dig en sko, hvor der er lidt mere støvsugerering, og specielt i ungdomsrækkerne, hvor målmændene er med til rigtig meget af træningen, opvarmning og der er løb osv., jamen der kunne det være en god idé at kigge efter det sted markspillersko. Det var lige det, jeg havde med til jer i dag, så håber I fik noget ud af det. Vi ses.